Dette er et bevis af distanceformlen, som hedder længden af ax1 plus by1 plus c divideret mod kvadratroden af a i anden plus b i anden. Og først finder vi et vilkårligt punkt, P0 på linjen M, og projektionen af P på linjen M er R, og projektionen af vektoren P0P på vektoren N er vektoren RP, som vi ønsker at finde længden af. Og da vi nu har fundet længden af projektionen af en vektor på en anden vektor, benytter vi denne formel. D lige med længden af vektoren RP lige med længden af vektoren P0P prikket med vektoren N, divideret med længden af vektoren N. Og det kan vi skrive på koordinatform, så vektoren P0P lige med x1 minus x0 og y1 minus y0, og længden af vektoren N lige med AB. Så vektoren P0P prikket med vektoren N er lige med deres koordinater prikket med hinanden. Så A parentes x1 minus x0 parentes slut plus B parentes y1 minus y0 parentes slut, som altså giver ax1 plus by1 minus parentes ax0 plus by0 parentes slut. Og fordi punktet P0 ligger på linjen, passer det altså ind i linjens ligning. Så ax0 plus by0 plus c lige med 0, som altså kan omskrives til ax0 plus by0 lige med minus c. Og det sætter vi ind i ligningen fra før. Så vektoren P0P prikket med vektoren N lige med ax1 plus by1 minus minus c lige med ax1 plus by1 plus c. Og da vi ved, at længden af vektoren N er lige med kvadratroden af a i anden plus b i anden, kan det sættes ind i den første ligning. Så D lige med længden af vektoren RP lige med længden af vektoren P0P prikket med vektoren N divideret med længden af vektoren N, som er lige med længden af vektoren ax1 plus by1 plus c divideret med kvadratroden af a i anden plus b i anden. Altså er distanceformlen bevist.